Fuck the police. Jeg er vietnamese. Hvis jeg skal spise, jeg foretrækker ris. Jeg arbejder på denne diss track. These track. These nuts. How are? Bad boys, bad boys. Ej, god, det her går sgu ikke. Nej, det kører nemlig. Nej, du bliver ikke kørt af mig, da. Kommer en kollega, så? Nej, du kører den egen bil, hvis du skal ned Chinatown Department. Hallo? Jeg tror, den er mandfolk. Han har givet oral til en pige med menstruation. Det er som en slags vippe på legeplads. Freestyler! Parkour! Af panden! Jeg kom til skade. Er du okay, goddag? Hele mit ansigt er skamferet og kan ikke genkendes. Men stadig ikke lige så grim som dig, din Backstreet Boy. Kom så, goddag. Spyt bare os. Kom. Han har mistet sit gibis. Måske bare, har du mistet dit stemme? Nej, det er bare hans gibis, han er tabt. Ja, ja. Du skal ikke stå med den skide snak. Og tal om goddag, dig i vedfrak. Du siger, jeg bruger gibis. Din mor er nede på begge knees. Hun siger, please, bold mig vietnames. Giv mig noget dalun. Jeg siger, du er meget spæk, du ligner tun. Sagde du min søster? Jeg tror, han bliver overrasket over, hvad min søster er. Ja, han har jo mødt hende et par gange. Jeg kender godt denne søster. Hvis du bare siger Nana, hvem tror så det? Altså, parkeringspladser er så fine og rene og ryddelige, og det er nok fordi, der har været sådan en kæmpe kost her. Ja, det er nok rent, ja. Okay, kom med. Okay, Nix, jeg starter, så kommer goddag, og så kommer Nix igen, så kommer jeg hopper ind på Rambeat lige efter ham, der er Chixi. Jeg kan sgu ikke battle rap, mester. Så skulle du nok prøve at holde din fisse kæft. Hold din kæft. Nix, du får bare røv nu, eller hvad? Det kan godt være, at han er vietnamesisk, og han kan have kraftedet med noget. Nå, jeg har set ham fuldstændig ødelægge Nana. På hvilken måde? Okay. Hun kunne i hvert fald ikke gå i halvanden uge. Nej, det er hverdagen. Ved du, hvad der rimer på, at den er analsex? Nej. Hvad? Nana har ikke nogen gag-refleks. Prøv at finde mig. Prøv at stikke denne beat. Jeg boller dine undulater. På pikken sidder der fugle klatter. Jeg er et klam svin. Fuck med mig, jeg boller dit marsvin. Jeg boller dig, du må være træt. Åbner køkkenskuff, boller dit skærebræt. Boller din havestol. Mødte en, der hedder Nana, total mongol. Hvem battle mig? Du er lige så lav som min mors kusse. Du lugter lidt af fars... et eller andet. Goddag har hørt bedre i børne-MGP. Hvad kalder man en død kost på gaden? Det ved jeg ikke. En dygtig kost. Åh, gør du ham denne mund-til-mund-metode? Kendte engang denne pige, hun hedder Nana. Hun elskede mund-til-røv-metode. Det er som om goddag er blevet sådan en mongol-magnet. 2 sekunder, venner. Lige sikker mig, at hende kost er helt færdig. Jeg laver trick. Jeg hopper parkour over til anden bil. Åh, jeg gør det. Gør det. Kom. Hvis det lykkes, kæmpe klapsalver. Okay. Er det helt færdigt? Parkour! I believe I can fly. Hvad søren, der har vi den politiker. Du må være medlem af Danske Kosteparti. Pause med dig. Det kunne være fedt, hvis du ville lukke røven, du kører som en kogekaling. Hvad siger vi her? Stop det. Men fuck, vi så høj. Jeg er enig. Eller dig den gamle. Gamle. Eller Vietnamese. Vietnamese. Ej. Hvad laver du, Godav? Han er død, han er lige lagt. Det der hurtigt køretøj. Godav, kan du ikke lige køre til en garage? Jeg sætter lige GPS hurtigt, så kører de derover. Eller bare fortsæt lige at dreje til venstre herop. Til venstre? Du skal til venstre! Jeg tager venstre sving nu! Nej, ikke ind i træet! Du skulle da have fortalt mig, det var en parkourbil! Goddag, jeg sagde til dig, du skal køre stille og roligt. Ja? Åh, vi er nødt til at vente på mekanikeren nu. Det var da en lækker lille mavedanser ud af bildøren. Ja, ikke? Åh, lad ferie, det var fornøjelse at køre bil med dig! Parkour! Hjælp mig hurtigt, den bil løber tør for brændstof. Jamen, der skal jo tankes jo. Prøv nu at se. Der er hul her. Der er hul herover. Den er hul i begge ender, ligesom Nana. Oh. Og næste gang lige fortæl om venstre sving hurtigere. Jeg føles fandme som, der må prøve at skubbe Nana ud af seng. Er bil tip-top? Ja, bil tip-top form. Kom, vi ud af køkkenet. Goddag, aldrig haft bil så hurtigt! Goddag, du skal ikke dig ikke så hurtigt! Goddag! Jeg har kontrol over denne! Nå! Ej, vi snart går i stykker. Vi er gået i stykker. Dette minder mig om min søster i køkken altid røg. Hav, hav. Hvad fanden lyder det, hav, hav?
Jeg tror, jeg har fået AIDS af den her kost ved siden af. Hvad fanden det er? Det er denne kostception. Det er kost, der bruger en kost. Hvad sagde han foregår? Dumme kost! Kan du komme ned? Ah! Så er det gamle støj, jeg skulle lære. Der blev jeg sat med wreck. Jeg blev bedækket af køretøj. Jeg er elev. Kunne denne forestille at være fin automobil? Hvordan kan denne være, at Rolls Royce rimer på Broke Boys? Hvordan kan det være, at vi kører med mit røvhul ud af vinduet? Det er som om, man kan bedække mig igennem soltag. Kunne du da ikke få normal sæde? Jo, nu skal vi lige hoppe ud. Jeg laver parkour ned igennem soltag. Jamen, det gør du bare. Parkour! Jeg skulle lige tage tilløb, før jeg kunne holde til at kigge på den kost. Nær med kost! Kender I det der dansk rap undergrundtekst? Det er det der hovedspring af hendes fisse! Hvad fuck er det, der foregår for det der musik? Jeg kan høre det, selvom jeg lukker lyden i spil. Hvad er det for en anden musik? Det er sikkert Daigudav, der troller os. Er det kosternes soundtrack, måske? Trustfall! Trustfall! Hold da ferie, Goddag. Aldrig set sådan slags juletræskost. Hold da ferie! Jeg må være en squatter her omkring. We'll be right back.